dårligt. Det er for dårligt. Det er for dårligt. Det er for dårligt. Det er for dårligt. I Danmark er vi et af de største svin af hensyn til madspild. Vi smider mellem 42 og 62 kg god mad ud per person. Og hvis vi regner med det der, som er for gammelt, smider vi 98 til 118 kg ud. Vi spiser lige så meget, som vi smider. Det er for dårligt, så kig med i videoen og få et indblik i, hvad madspild er, og hvad de forskellige synes om det. Kasper, hvad synes du om madspild? Jeg synes, det er ærgerligt, at man smider god mad ud. At man laver for meget og bare smider det ud. Fordi også hovedet kunne blive brugt meget bedre. Hvad med, hvor meget mad smider du selv ud? Så tænker du aldrig på dem, der er nede i Afrika, som ikke rigtig får noget? Altså, der er jo to ting i det. For det første, så er jeg totalt grådet madsvin. Altså, jeg spiser altid op. Det er bare sådan et princip. Hvis der er en kage, så er jeg ikke mere tilbage. Men det andet er, at det der med at tænke på dem i Afrika, jeg forstår godt pointen, men jeg kan jo ikke sende min mad til Afrika alligevel. Det kan ikke lade sig gøre. Så, men det er jo selvfølgelig grotesk, at vi har så meget, og de har så lidt. Det forstår jeg godt. Ja, mit spørgsmål. Når I er færdige med at spise madpakker, hvad gør I så med dem? Sætter dem på køen. Lige ned i madkassen. I smider aldrig mad ud? Nej. Det gør I heller ikke? Kun nogle gange. Kun nogle gange? Ja. Thomas, hvad synes du om madspild? Jeg synes, det er sådan, det er lidt mærkeligt sådan på en måde. Altså, selv der er meget, der godt kan bruges, så det er lidt med svineri, man bare kan smide det hele ud. Hvad smider du selv meget mad ud? Ja, det vil jeg gerne sige, det vil jeg gøre. Tænker du så nogensinde på dem, der ikke får mad? Ja, jeg tænker da sådan, nogle gange så tænker man jo lige en gang, hvis man, det er de børn, f.eks. i Afrika, der er ved at dø af sult, når man selv sidder og spiser en bøf eller sådan noget. Hvad synes du så, om, at hver dansker egentlig smider 42 kg god mad ud, og hvis man regner det med, der er blevet for gammel, så 98 kg? Ja, det er sådan lidt ringe, jo. Endnu en dag på Marienhøjskolen. En mand er ved at smide noget mad ud. Men heldigvis er madmanden der. Madspild. Han sender maden til Afrika, fordi madmanden, han kan ikke lide madspild. Han sender den med støt fattig organisationen SFO. Det er meget godt alt sammen, men hvad kan vi gøre ved det? Vi har nogle råd til det. Mikkel, hvad vil du gøre for at undgå madspild? Spis rest og køb mindre ind ad gangen. Og sørg for at købe til en enkelt dag, i stedet for at købe en masse, og så når du ikke har fået brugt det, så bare smider det ud. Tak skal du have. Hvad vil du gøre for at stoppe madspild? Jamen, jeg vil spise det. Spise alt, hvad jeg kan få. Hvad hvis du så for eksempel havde lavet aftensmad, og du så ikke kunne spise mere, du kunne sige selv, hvad vil du gøre med det? Vil du bare smide det ud, eller hvad vil du? Nej, jeg vil sgu ikke smide det ud. Jeg vil fodre min hund med det. Altså, hvis en gang værste, du går, så holde kæft, han elsker det her. Så han får det hele, hvis der ikke er noget tilbage til mig eller noget. Okay, tak skal du. Køb kun det mad, du eller I skal spise. Spis rester. Giv nogle af dine rester til dine dyr. Spørg ind til, hvor sultne de forskellige er, og lav mad derefter. Frys resterne ned. Lav en ret, der kan spises nogle dage efter. Tak til medvirkende i interviews. Mikkel, Mads, Thomas, Kasper. Tak til medvirkende i Det for Dårligt. Kasper, Mathias, Emma, Frederik, Simon og Marco. Et stort hånd til dem, der har lavet filmen. Anton Bo Hansen, skuespiller. Mads Werner, voice over. Jakob Lauritsen, voice over. Og skuespiller. Emil Kallesø, kameramand.